Hej og velkommen til. Jeg er Tine, og jeg er fra Eventyrsport, og den her video den er til dig, som rigtig gerne vil undgå at fryse. Det kan være, at du skal på tur om vinteren, eller du bare er en frossenpind ligesom mig. Jeg synes, du skulle følge med her og få nogle tips og tricks til, hvordan du bedst holder varmen. Jeg har taget udgangspunkt i, hvad du skal bruge ud over dit standardudstyr, så du skal ikke ud og købe nyt, bare fordi du skal afsted, når det er koldt. Hvis du ikke har styr på dit standardudstyr, så vil jeg anbefale dig at gå ind og tjekke vores video ud, hvor jeg gennemgår det, som jeg bruger i mit standardudstyr, når jeg er på tur, og så kan du supplere dertil. Okay, hvis du lige cutter, vent, stop. Lad os prøve at tage et kig på, hvad jeg har pakket. Allerførst så vil jeg rigtig gerne tale lidt om soveposer. Det, som jeg selv har prøvet, og jeg har hørt fra andre, det er, at man ikke altid er super god til at vælge den rigtige sovepose. Man kigger måske bare på, hvad det er for en temperatur, der står på soveposen. Langt de fleste modeller findes også i op til 3 forskellige størrelser. Kort og en mellem og en lang. Og alt afhængig af, hvad for en højde du er, kan være virkelig afgørende for, hvor godt du kan holde på varmen. Fordi hvis du vælger en sovepose, som for eksempel er for lang, så skal du opvarme det ekstra luft inde i soveposen. Og det er jo egentlig bare lidt spild. Så sørg for at vælge en størrelse sovepose, som passer til dig og din højde. Lige giver dig lidt ekstra varme. Super lækker at ligge i. Som et supplement til din sovepose, så kan du vælge at tage en lagenpose med. Jeg har den her, det er en Silk Liner fra Sea to Summit. Super komfortabel. Den er silke, og den tillader dig faktisk din krop at ånde, mens du ligger i den her og i soveposen. Så den giver lige sådan lidt ekstra. Det er ikke det, der gør, at du føler, det er en sauna, men du får lige nogle ekstra graders varme i din sovepose med den her. Hvis du gerne vil have det ekstra lækkert og ekstra varmt, så kan du gøre ligesom mig. Jeg er en frossenpind. Jeg bruger en Down Under Dune inderpose, tror jeg det hedder, fra TLT. Super lækker dunefætter her, som egentlig bare er sådan en tynd ekstra sovepose. Det, der er så sindssygt smart, det er, at der er sådan nogle her små kroge i, som man kan sætte i de her hooks, som er på TLT soveposerne indvendigt. Så den finder jeg lige 2 sekunder. Jeg er lige om lidt. Her. Dyt. Så kan man sætte sådan en krog fast, og så ligger den fast inde i soveposen, så den ikke ligger og skøjter rundt. Den er mega lækker at sove i om vinteren. Jeg bruger den også bare som et tæppe. Der er den også med på tur om sommeren. Ungerne sidder med den som et tæppe i bilen, når vi er på tur, og de skal have en lille lur. Det er bare et super godt supplement til, hvis du skal på tur, når det er koldt. Nå, men når du nu har besluttet dig for, hvad der fungerer bedst for dig i forhold til sovepose, lagenpose, så er det mega vigtigt og ofte overset at tænke over, hvad du ligger på. Fordi selvfølgelig så er det super vigtigt at tænke på, hvad for et liggeunderlag du har. Jeg har valgt det her Big Agnes Repeat SL, som har en R-værdi på 4,2. Og det her, det kan du bruge forår, sommer, efterår og egentlig godt ind i de kolde måneder. Men hvis jeg skal ud, og jeg føler egentlig, at det er ret koldt, så supplerer jeg altid med mit TLT Fold Lux Mat, som har sådan det er en helt almindelig liggeunderlag, som har en refleksiv underside her, eller overside er det faktisk. Og så er det sådan et æggebakkeformet. Det ligger jeg med sølvsiden øverst under mit opuslige liggeunderlag, for at skærme ekstra meget for den kulde, der kommer fra jorden. Og så sover jeg simpelthen helt fantastisk. Jeg fryser i hvert fald ikke. Og jeg ligger virkelig, virkelig godt.
Så det her, det er mit sovesetup, når det er, at det er ekstra koldt, når jeg er på tur. Så hvis det er rigtig koldt, så har jeg... nej, den tager vi lige igen. Når jeg så sover ude, så har jeg altid mit Artilect uldundertøj på. Lange underbukser og en lang undertrøje. Det er mega lækkert. Så holder jeg varmen. Et par uldstrømper. Svigermors strikkede uldstrømper kan jeg også varmt anbefale. Det er ikke alle svigermødre, som strikker. Min gør. Jeg ved ikke, om hun sælger ud, men man kan altid finde et par uldstrikkede strømper. Det er lige sådan en ekstra lækker ting at have med. Derudover så sover jeg altid med pandebånd. Det er super smart, fordi noget af det, som jeg virkelig dummede mig med i starten, når jeg sov ude, det var at glemme at tage noget på hovedet. Der er rigtig, rigtig meget af din kropsvarme, der forsvinder ud gennem hovedet, så hold på det. En hue. Så kan man tage den på. Jeg synes, det fungerer mega godt med et pandebånd, fordi at når jeg så lægger mig ned og sover, så har jeg varmen, og hvis det er, at jeg godt vil sove lidt længe, eller der er en, der ligger med noget lys tændt, eller et eller andet ved siden af mig, så kan skal jeg lige gøre sådan her. Og så er det mørkt, og så kan jeg bare sove næsten lige så længe jeg vil. En kop te, det er også en god måde at få varmen på, inden du skal i seng. En rigtig, rigtig god idé til, hvad du også skal gøre, så du undgår at fryse, især inden du hopper i soveposen, det er at få varmen, inden du kryber til køjs. Du skal ikke svede, så du skal ikke ud og løbe en tur, fordi så begynder du bare at fryse meget, meget kort tid efter. Men vær aktiv, gør et eller andet, englehop, squat, pulsen en lille smule op, få en lille smule farve i kinderne og lidt varme i kroppen, så er det meget, meget nemmere at holde varmen, når du kommer ned i soveposen. En anden ting, man også kan gøre, det er, og hvis man har varmet vand til, hvis man skal have en kop te eller en kop kakao inden sengetid, og så tage noget af det der vand og smide det i din sådan en Nalgene, det gør jeg i hvert fald, min Nalgene drikkedunk. Det skal ikke være kogende, det skal ikke være 100 grader varmt, men sådan 60, 70, 80 grader varmt vand. Ned i sådan en her fætter, helt ned i bunden af soveposen, og så kan den rigtig ligge og varme din sovepose op, og så er den klar til, når du skal i den. Det er ret lækkert. Sørg for at få nok energi, få nok med, måske en lille smule ekstra. Når det er du på tur, og du forbrænder en masse kalorier, sørg for at få nok energi, fordi din krop skal bruge energi for at kunne holde på varmen. Så lad være med at gå og tænke, at du er også på slankekur, og du skal også måske heller ikke spise for meget. Og sådan noget. Få nok med, måske en lille smule ekstra, end du lige tror, fordi så sætter du altså nogle rigtig gode rammer for, hvordan din krop kan hjælpe dig med at holde dig allermest varm. Det var mine bedste fif til, hvordan du undgår at fryse, når du er afsted på tur i kulden. Jeg håber, du kunne bruge det. Jeg håber, at du fandt en masse inspiration til at bare komme afsted, uanset vejrforholdene og temperaturerne. Hvis det er, du sidder og brænder inde med dit bedste fif til at undgå at fryse, når du er afsted, så lad mig endelig vide det i kommentarfeltet, eller skriv til os inde på Eventyrsport, fordi det er jo super fedt at bare blive endnu klogere. Men jeg håber, at vi ses derude i skoven, ude i lejrpladsen, ude på stierne. Kan du have en rigtig god tur. Okay, hvis du lige cutter